Det er en ting, jeg har hørt rigtig meget for det. En ting, jeg har hørt rigtig meget på det seneste, er en fyr, der hedder Nick Hakim, som er sådan en singer-songwriter, tror jeg, hvis han er. Men det er ikke rigtig noget, jeg har hørt før, faktisk. Men han har en ny plade på vej, og så havde han to EP'er, som han smed for et par år siden, som jeg stadig lytter til. Og det er bare sådan super interessant lydunivers, han har. Som har sådan lidt Motown-stemning over sig. Han synger sindssygt godt. Det synes jeg i hvert fald, folk skal tjekke ud. Nick Hakim. Det er rigtig godt.